Velkommen til Fodbolddrengenes podcast. Vores værter i dag hedder Lukas, Mathias og Victor. Okay, hej og velkommen til den anden episode, hvor vi også interviewer en person lidt senere i videoen. Hvorfor griner du? Det ved jeg heller ikke. Nå. Men det er B73 formand, vi skal interviewe. Pau hedder han, ja. Det gør han. Men ja, vi ringede til ham, og så tog han den. Og så havde vi nogle spørgsmål til ham. Der var jeg da heller ikke. Nej, det var han ikke. Jeg var på krydstogt. Det var Igen. Nå, ja, lækker. Du var væk igen. Ja. Nå, men jamen, så vi havde nogle spørgsmål til ham, og han er en meget glad mand, og det er altså også godt. Det er også meget godt at være glad i livet. Ja. Men nu skal vi snakke om fodbold, i stedet for sådan et livsspørgsmål. jeg tænker, vi Men skal... klippet kommer lige op her. Ja. Okay, klippet kommer. Velkommen, Pau. Tak. Hvad tror du B73 fremtid er for klubben? Det var et stort spørgsmål. B73 er en kæmpe breddeklub i fremtiden, og hvor der stadig er plads til talentfulde spillere. Det lyder Så, fedt. hvad siger du? Det lyder meget fedt, at du siger, at der er plads til talentfulde spillere. Ja. Vi skal jo gøre vores bedste i klubben for at sikre, at der er plads til alle. Uanset om man er rigtig, rigtig dygtig, eller om man lige er startet til fodbold. Selvfølgelig. Ja. Så tror jeg, at vi kommer til at spille på lidt højere niveau, end vi har været vant til at se tidligere. Det kan godt være. Nå. Er du klar til næste spørgsmål? Ja. Hvordan fik du interesse for fodbold selv? Og jeg startede selv med at spille fodbold, da jeg var 6 år gammel. Så det startede helt tilbage fra da jeg var dreng. Ja. Jeg har så været meget lang tid væk fra fodbolden, hvor jeg ikke har haft noget med den at gøre. Og så fik jeg faktisk interessen igen, da jeg selv fik børn. Og de skulle starte til noget sport. Og så startede de til fodbold. Og så begyndte jeg at få interessen igen. Ja. Er du klar til næste spørgsmål? Ja. Er der nogen kendte, der har spillet der som barn i B73? I B73? Ja. Ja, det er der helt sikkert. Men jeg har ikke rigtig nogen navne som sådan. Men jeg ved, de 5-6 år, jeg har været der, er nogle unge, talentfulde spillere, som er røget videre til nogle større klubber og træner det endnu, faktisk. Ja. Vi har blandt andet nogen, der er røget til Brøndby, og så har vi røget en, der er røget til Nordsjælland, og ja, der er et par stykker. Og så er der nogen, der er røget til divisionsklubber i Næstved og Holbæk og sådan lidt. Og så har vi en del, der også er røget ud til Slagelse ude i den anden ende af byen. Ja. Så Okay. Klar til næste? ja. Har du selv spillet som i klubben? Nej, jeg har faktisk aldrig selv spillet i B73. Okay. Og dog, fordi jeg har spillet lidt det, man kalder old boys fodbold, det er efter man er blevet lidt ældre. Ja. Der har jeg spillet noget hyggebold derude, men jeg har aldrig spillet derude som ungdomsspiller. Okay. Ja. Er du klar til næste spørgsmål? Ja. Ved du, hvordan klubben bliver opbygget, eller hvordan blev den opbygget? Hvordan den blev opfundet? Ja. Jamen, det er en længere historie. Men sådan som jeg har fået fortalt den, og det er ikke sikkert, at den er 100% rigtigt, men det er i hvert fald det er min opfattelse. Det var, at man havde faktisk et hold ude i SBI i sin tid, som var rigtig, rigtig dygtige. Og der vælger man at fyre træneren derude fra op til en vigtig pokalkamp. Tror jeg, det var. Jeg kan ikke huske, om det var turnering eller pokalkamp. Det resulterer i, at halvdelen af spillerne på det hold, de nægter simpelthen at stille op med at spille, fordi træneren han var blevet fyret.
Og så valgte man simpelthen at rykke ud fra SBA, og så dannede man B73. Ja. Okay. Det var... Ja. Det lyder fedt, sådan fint startet. Ja. Ja. Jamen, det var sådan lidt en protestaktion for de unge mennesker, der spillede på holdet dengang, kan man sige, ikke? Fordi de var ikke tilfredse med, de synes jo, det var verdens bedste træner. Og da han blev fyret, så blev de lidt ked af det, ikke? Og så ville så startede de deres eget, så småt. Og de var ikke særlig mange, da de startede det. Så... Jeg tror, det var alle spørgsmålene, men... Jeg har lige et til. Okay, der er lige et til. Ja. Ja, kom op med det. Spiller dine børn for klubben nu? Ja, det gør de. Begge to. Jeg har både en dreng og en pige, der spiller i klubben. Okay. Hvilken nogle fodboldhold holder du sådan med? Og sådan, altså, snakker vi bare sådan hele verden, eller sådan generelt? Ja, bare sådan helt verdenagtigt. Ja, men så er jeg jo, altså først og fremmest, så er jeg jo meget stor FCK-fan i Danmark. Ja. Og når vi så snakker Premier League for eksempel, så er jeg Liverpool-fan. Og så kan jeg også godt lide Barcelona. Det har også altid været en drømmeklub for mig. Så de 3 klubber, det er ligesom dem, jeg følger og holder med. Ja, Og så okay. generelt, så følger jeg faktisk alle danske, altså hvor der er mange danskere på, for eksempel sådan noget som Brentford og sådan noget. Det kan jeg også godt lide at se. Og så er det faktisk lige meget, om det har været Brøndby-spillere eller FCK-spillere, der spiller der. Men hvis det er danske spillere, så kan jeg godt lide at følge dem. Ja. Så har jeg den sidste ting. Kan du måske, når jeg spørger dig, kan du lige sige, hvem du er? Kan du så måske bare lige sige, hvor du, eller sådan, hvem du er, sådan, bare lige i starten af podcasten? Ja. Okay. Er du klar? Ja. Hej Pau. Hvem er du? Jeg hedder Pau Hæstrøm, og først og fremmest så er jeg familiefar, og har en kone og en lille familie, og så er jeg trådt ind i en rolle som børne- og ungdomsformand i B73 Slagelse. Ja. Og jeg har en masse med klubben at gøre, og så er jeg også fodboldtræner ved siden af, og står for en masse arrangementer i klubben. Hvis du skulle vælge en yndlingsfodboldspiller, hvem skulle du så være? En hvad, siger du? Yndlingsfodboldspiller. En yndlingsfodboldspiller? Jamen, der er en, der går meget stærkt igen. Jeg ved ikke, om I kender ham. Det var en brasilianer, der hed Ronaldinho. Det er min yndlings. Ja, det er min yndlingsspiller. Altså, selvom Messi har opnået meget mere end ham, så synes jeg faktisk, Ronaldinho, han bragte noget til spillet, hvor der var glæde, og der var sjov, og det var sjovt at se på. Ja, det er ret. Så jeg synes helt klart, det er den fedeste fodboldspiller i hele verden, der nogensinde har været. Han kunne meget med bolden også. Ja, det kunne han. Han var dygtig. Han har også spillet for store klubber jo. Ja, det har han. Så Jeg har lige en sidste ting. ja. Ronaldo eller Messi? Messi. Altid Messi. Okay. Men ja, nu har I hørt det med Pau. Og vi skal simpelthen snakke om noget klubfodbold. Vi skal snakke om La Liga nu. Jeg bliver sur snart, kan jeg mærke. Ja, det smadrer nogen. Ja. Barcelona har lige vundet ligaen. Det er ikke godt, det burde være Real Madrid, synes jeg. Nej, det gør det jo ikke. Vi har ikke spillet så godt. Men det er lige Nej, meget. Altså, Barca spillede godt, ja, men fuck, man. Vi er jo Real Madrid-fans. ja, Ikke udover ham. ham. Get out. Nå, Barca er bedst, Barca er bedst. Altså, I bliver nødt 15 til at... Champions Leagues. 15, hold nu kæft. Like og subscribe. Hvis Barca er bedst. Ja, like og subscribe, hvis Barca er bedst. Ja. Og kommenter, hvis Real Madrid er. Ja. Eller gør begge dele. Nå. Ender med at få 0 kommentarer. Eller bare gøre alt. Ja, okay. Ja. Ja. Hvis du ikke vil fodboldfan, så går Vi snakker om Real Madrid til at starte med, synes jeg. Ja. Vi starter med angrebet, hvem de har og hvad de kan. De har mange gode spillere. Vi burde vinde. Der er fordi vores spillere er så gode. Jamen, ja, det er det. Men de spiller ikke godt sammen. For hvis det her er banen-agtigt jo, så Mbappé han skal spille der, Vinicius der, Rodrigo der. Mbappé han trækker over i venstre siden, Vinicius. Men så Vinicius ikke kan gøre så meget med bolden, når han har den, fordi Mbappé er derude. Mbappé han havde også en lidt dårlig start på holdet. Men han har godt nok gjort det godt siden. Han har scoret ret mange mål og så. Ja, han er topscorer for holdet jo.
i den her sæson. Jeg ved ikke, hvor der er nogen. El Clasico, hvilket er respektabelt. Nej. Han kom jo til Real Madrid også for at vinde nu, faktisk. For at vinde Champions League. Og det gik ikke så og nu godt. vinder PSG sikkert. Og jeg hæpper på Inter. Same. Nå, men ja, Barca og Real Madrid er jo ude af Champions League. Det plejer ikke at være sådan. Nej, det plejer Det plejer kun at være Barca derude. Men Rodrigo på højre, der er ikke så meget at sige om ham. Han er god. Og så Modric God ung. og Ancelotti, de er gået. Ja. Det er ikke så godt. 2 legender. Og Lucas Vazquez. Han er altså god. Ja. Men også Toni Kroos. Modric. Nej. Der er kun én tilbage i sådan det der 2018-hold. Det er Carvajal jo. Ja. Men der er jo også... Hvad hedder det? Han hedder Bellingham. Han havde en virkelig... Nej, det er ikke. Men han havde jo en virkelig god start på holdet. For eksempel, jeg tror det var hans første El Clasico. Den så jeg jo hjemme ved Thor. Og så kan jeg huske, at han scorede et virkelig godt mål. Sådan det der belly goal ting. Ja. Belly go. Ja, okay. Forsvaret. Hvem har de på venstre bak? Hvem er det nu? Mendy. Mendy. Ja. Ham ligner du faktisk lidt. Det gør jeg ikke. Lidt jo. Og jeg er ikke skaldet. Nej, ikke håret for det. Men du ligner ham lidt. Og så i forsvaret har vi... Hvem har vi? Nej, Rudiger. Ja, Rudiger og... Ligner han så også sammen, eller hvad? Nej. Er det et af Militao, vel? Ja, det tænker jeg. Så højre bak. Carvajal. Ja. Og Courtois selvfølgelig på mål. Men mindre han er skadet. Så er der Så er det Lunin. Lunin. Han var også god, kan jeg Han var huske. meget god også. Sidste Champions League. Jeg kan huske, han stod i semifinalen, fordi Courtois stadig var skadet. Men så var Courtois rask til finalen. Jeg forstår ikke, hvorfor de satte ham ind, når han har jo ikke spillet. Vi vandt Eller alligevel. noget. Ja. Det er ikke Men noget. han stod jo stadig godt. Meget. Ja. Videre til Barca's hold, vel? Lamine Yamal. Nemlig. Han er god. Han er god. Han er god. Han er for god. Han Du ved, bliver ved med at i vinde. FIFA lige nu, Timothy Seasons, han har et 97 rated. 97. Rafinha, altså. Han er kraftigt Ja, målskytte. og Lewandowski. Og ham der kunne bare sige til. Lewandowski har jeg faktisk i FIFA. Jeg har ham i angrebet. Timothy Seasons, 95 rated. Han er lidt langsom, men et skud, det kan han godt. Det kan han godt. Han er meget gammel, så det er ret sejt, han kan noget stadig. Ja, han skyder hårdt i spillet. Ej, ham der, hvad hedder han, Chesney-ting. Ja. Ja, han kom ud af retirement. Jamen, han var stoppet fra, hvad var det nu for en klub? Sådan Juventus. Nå jo, nej. Det tror jeg ikke. Det ved vi ikke. Det er lige meget. Han stoppede. Han var Og så retired, unstoppede han. og så kom han til Barca alligevel. Ja, og så nu slår han alt for godt. Og Det så er har det, de i forsvaret ham Barca. der, ja, og Araujo. Au. Ja, jeg kan ikke udtale det, Ja, men ja. så hold kæft. Og så har de ham der Balde. Ja, Og Gavi. ja, Han er kraftigt i forsvaret. nej, men midtbane. Pedri, Gavi og hvem? Det er også meget gode. Og hvem? Og... Ikke nogen. Og så på mål har vi lige snakket om lidt. Ja, Chesney. Og så Testigen på bænken vel, egentlig. Ja, det er også. Han er også god. Fuck. Altså, hvorfor er de alle sammen så gode? Altså, kan det ikke lige sådan være pis? Real Madrids spillere er jo bedre. Men Ja, men de spiller jo ikke dårligt. ja, det er det. Hvis de spillede godt. Vini, han er jo stadig virkelig god. Han burde have vundet Ballon d'Or. Nej, det gør han ikke. Det burde han jo, i stedet for Rodri. Altså, den der Rodri færdig var skadet hele året jo. Men Men ikke helt overhovedet, bro. det var han jo. Nej. Næsten hele sæsonen. Nå, men det er lige meget. Det var han. Det er slet ikke lige meget. Så nu snakker vi om Premier League. Premier League. Der er jo mange hold. Arsenal! Største, Selvfølgelig, det er bedre. Selvom største, ja, du er fan af? liga, i Premier League. Liverpool. Altså. Ikke de der, altså Glory Hunter. Men det jeg har indenunder, det gider jeg helst ikke vise, altså. Jeg
Jeg er Liverpool-fan jo. Med Glory Hunter. øje på. Du bliver tilbage til de fan, når de vil. Alle dem der, så det altså Er de nu også det? Saka, altså, han er så god. Når Julisaten han bliver sur. Og Martinelli, altså. Men der er mange gode hold der, ja. Der er mange gode hold. Der er også mange dårlige, altså sådan, referees. Dommere, de er meget dårlige. Ja. Især dem i FIFA nogle gange. Victor kan i hvert fald ikke lide dommeren. Nej, men jeg kan i hvert fald ikke lide dommeren. Jeg kan i hvert Fra fald sidste ikke lide episode. dommeren. Vi kan sætte klippet ind, måske her. Ja, det kommer lige fra det her. der. Den trådne. Jeg kan i hvert fald ikke lide dommeren. Det kommer. Ja. Ja. Okay. Men jeg kan i hvert fald ikke lide dommeren. Og man stoppede ikke en kamp. Tyske. Jeg hader ham. Tyske. Bundesliga. Selvfølgelig Bayern. Ja, bare Det har altid været. Det var bedre. Sådan. Dortmund, de er også gode. De er også gode. Men Bayern. Selvfølgelig. Ja. Snak om gamle legender. Ja, okay. Hvem starter du med? Du vælger. Vælg en. Ernie. Okay. Jeg havde regnet med, at du ville vælge Ronaldinho. Men okay, Ernie spillede i Barcelona og Real Madrid. Trader. Og Inter. Og redder. Ja. Ludas. Han spillede jo virkelig godt. Men dengang han fik den der knæskade og var væk et halvt år. Han trænede jo ikke, han gør jo ikke noget. Så han, da han kom tilbage og spillede, havde han jo det der haircut. Det der Ernie gør det. Ja, Ja, jeg har jo også haft. Der popper lige et billede op her af det. Ja. Okay. Men det var kun for, han fik det. Jeg har hørt, at han fik det, fordi at, han var blevet lidt tyk, og folk ikke ville se det. Han var over 100 kilo. Det er altså slemt. Nå, jeg er så fed. Nå, var det mig, du pegede på? Tag. Laudrup, den Laudrup. danske legende. Hvad for en af dem? Vi tager bare Vil Britt. ikke lige tage Michael i stedet for? Jo, det gør vi. Og vi tager Michael. Han spillede i Danmark. Han spillede sgu også for Barca og Ja, det Real. gjorde han. Ja, han har en meget god karriere. Sådan den eneste danske person i FIFA. Eller Michael. Fucking Michael. Udover ham lige for. Nej, hold din kæft, han har fået en award, Schmeichel jo, 2 gange for at være den bedste målmand i verden. 2 Han er gange, også dengang meget han spillede. I United. Ja, og gang, det vi kunne finde ud der af fodbold. World Cup, ja. Han har en legendarisk søn. Ja, de er begge 2 legendariske. Mest. Ja. Peter er mest. Men så lad os snakke om Van der Sar, han er virkelig god. Det er fuldstændig random. Nej, Men ja, Har du men ja, set men ja, men ja. han er fucking sindssyg. Også i FIFA. Den eneste grund til at gætte ham, det er på grund af FIFA. Han er sindssyg i FIFA. Okay, men målmænd i FIFA, nogle gange, for eksempel i 24'eren, der kunne man lave en SBC. Man skulle bare lave et 89-rated hold. Det var så nemt. Alle gjorde det. Fotheringham. For nogen var han god, andre var han dårlig. Okay, Mig? snakker vi om FIFA lige til. Ja. Med mig var han fucking sindssyg. Han reddede alt. Der var ikke noget, der gik ind. Men nogle gange, når jeg spillede mod ham, jeg kunne heller ikke score. Andre gange, man fucking røv. Nå, ja. Jeg tror, Jeg tror altså snart, vi er færdige. Ja, det tror jeg også. Men, Husk at like og subscribe. til den her kanal, Ja. og kommentere, hvad I synes om os. Er det Real Madrid-fan, eller er det Barca-fan? Skriv det ned i kommentaren. Eller noget helt andet. Ja, Og så der er ses vi vi. så med. Vi ses. Det var alt for dagens episode af Fodbolddrengene.